Hej, jeg hedder Mathias, og jeg vil gerne snakke om Keplers love. Mit kursistnummer det er 128263. Og før vi går i gang, så en planets banesform, det måles på det, der hedder en excentricitetsskala, der går fra 0 til 1. Det er tallet hernede, der indikerer det. Hvor 0 indikerer en meget cirkulær bane, og 1 er en mere aflang fladtrykbane. Jeg har fået til opgave at bestemme den planet med henholdsvis mindst og mest cirkulære bane i solsystemet, og jeg har fundet frem til, at Venus, der har en excentricitet på 0, roterer i den mest cirkulære bane i solsystemet. Hvorimod Pluto, dværgplaneten Pluto, har en excentricitet på 0,25, og derfor er den planet med en mindst cirkulær bane, men den er lidt mere aflang og fladtrykt. Hvis vi kigger på en komets bane i forhold til planeterne, er excentriciteten på 0,8, det vil sige 40 gange så meget som f.eks. Venus. Og man kan se, at den har en meget mere aflang og fladtrykt bane, end f.eks. Venus har. Jeg skal dernæst undersøge, så skal jeg lige have excentriciteten op på 4 her. Yes. Jeg skulle dernæst undersøge hastigheden for jorden, og det gør jeg ved at måle, når jorden er nærmest solen, det er så her, og når jorden er længst fra solen. Og jeg har fundet frem til, at når jorden er længst fra solen, det må sådan cirka være her, har vi en afstand på 1,4333, efter jeg har divideret afstanden med tidsintervallet, der hedder 3, og når jorden er kortest fra solen, bliver resultatet 0,4, efter jeg har divideret med tidsintervallet, som stadig er 3. Det vil sige, at når jorden kommer, eller jo tættere jorden kommer på solen, jo hurtigere vil den bevæge sig. Ifølge Keplers anden lov, så vil den linje, som forbinder solen med planeten, overstryge lige store arealer. Altså, at det her areal mellem de punkter her, vil udfylde lige så meget som arealet herfra dertil for eksempel. Jeg har grundet fejlberegning fået nogle lidt skæve resultater, men jeg har fået det til henholdsvis 1,07 og 0,96, hvilket er næsten det samme. Og det indikerer så kvadratmillimeter per interval. Og det burde understøtte Keplers anden lov. Det var alt herfra. Tak skal du have.